Hej, det har været lang tid siden, jeg har været på her sidst. Det har været en lang sommer, og jeg har bare været i flow med energien og solen og varmen og alt det her. Og jeg håber, du også har været med til at nyde det. Undskyld, jeg skal lige tjekke, om min mikrofon den virker ordentligt. Fordi jeg har hørt fra nogle af jer, at indimellem er lyden lidt lav. Så nu har jeg prøvet at gøre noget nyt. Nu må vi se, om det sker. Øhm, Det er jo en vild tid, det er en magisk tid, det siger jeg måske altid, det ved jeg ikke. Men i dag, 8.8., er den her helt særlige portal. Vi piker i sommerens portal, som er løveenergi, Sirius og overflod og kærlighed og hjerteenergi og bare tage imod. Bare helt sådan en dag, nu ved jeg godt, at klokken her er lige her, hvor jeg sender det, er den 11:30 om formiddagen, og måske er du allerede i gang, og jeg ved ikke, hvornår du ser det. Men det er okay, man skal ikke være så, nej, jeg gjorde det ikke lige det øjeblik. Det tæller hele dagen, og det tæller også i morgen, og det tæller også i overmorgen, fordi vi er i den her magiske portal, vi er i den her magiske energi, og mm, din vibration, din intention, og det du ligesom, den måde du bare er på, er med til at ændre frekvensen, du sender ud, er med til at ændre det, der sker omkring dig, og det du tiltrækker. Det kan være en god ting, hvis man gerne vil være lidt målrettet, eller godt kunne tænke sig, at det er godt, og der sker noget positivt efterhånden. Så brug lidt tid på at komme ind til kernen af, hvad det egentlig er, du godt kunne tænke dig, der skulle ske nu. Fordi her den 8.8., det er en opgradering. Det er en opgradering af din, jeg har taget lidt noter, det er derfor jeg lige skal huske at sige det rigtigt, opgradering af din intuition, autenticitet og personlig frekvens. Så at starte dagen med at sige, tak, jeg tager imod alt, hvad der kommer min vej, og jeg sender det videre i kærlighed og i positivitet, så er du allerede nået rigtig, rigtig langt. Og hvad er det egentlig, du drømmer om? Det hører du mig tit snakke om, ikke? Det der med, at hvis vi ikke ved, hvad vi drømmer om, så kommer det aldrig til at ske. Så har du gjort dig nogle tanker her hen over sommeren? Hvordan har din sommer været? Har du været træt og forvirret og stresset og presset og ulykkelig? Eller har du været, det er bare dejligt at være her og være i livet og være i flow? Fordi det har jo en stor betydning for, hvad det er, du egentlig drømmer om. Ikke? Drømmer du om forbedring? Drømmer du om mindre støj? Drømmer du om mindre smerte? Jamen så vend den om og begynd at sige, jeg tager imod al den her kærlighed og glæde og overflod, der findes i universet. Jeg tager imod den, og jeg slipper det gamle. For 8.8 i dag, Sirius, løveportal, alt det her, og solformørkelsen den 12. handler alt sammen om at give slip på det gamle. Altså der er simpelthen en kæmpe opgradering i gang i hele universet, alle mennesker over det hele, og det er et frafald af gamle roller og gamle mønstre. Så hvad er det for en del af dig, du måske har holdt fast på alt for længe? Altså et billede af dig selv, du har gået rundt og forstærket og fortalt andre. Så er det nu, du slipper det. Så er det nu, du siger til dig selv, tag beslutningen og sig, nu er det nok. Nu vil jeg ikke længere gå rundt og sige højt til mig selv eller til andre, at jeg ikke er nok, eller at tingene aldrig lykkes for mig, eller at jeg ikke tør, eller jeg ikke må, og det er fuldstændig lige meget, hvad det er. Hvad er det, der betyder noget for dig? Hvad er det, du har brug for, at der skal laves om på? Hvad er det, du godt kunne tænke dig, at der skulle opgraderes til et helt nyt niveau? Prøv at mærke ind i den. Er det dit arbejde? Er det din krop? Er det dit helbred? Er det din økonomi? Er det din kærlighed? Slip det gamle mønster. Måske har du haft et mønster, der hedder, jeg kan ikke, det er altid svært at være mig. Det er altid svært, det lykkes aldrig, de andre er det bedre, de andre er dygtigere, jeg kan ikke. Den er der mange, der kan rende rundt med i en stor del af deres liv. Jamen hvad nu, hvis du vender den om og siger, jeg er alt det, jeg skal være. Jeg er, nu bander jeg lige, I'm a fucking goddess. Den samtale havde jeg med en klient her først på sommeren. Og det her med at sige til sig selv, jeg er kraftedme en gudinde, eller en gud selvfølgelig. Jeg er en gudinde. Jeg behøver ikke at skrue ned for mig selv. Jeg kan stå i mit lys, jeg kan få ting til at ske.
jeg kan bare holde lyset, holde energien, og jeg behøver ikke ligge under for noget, jeg behøver ikke ligge under for andre. Så hvis du plejer at lade andre styre dit liv, eller hvad du tænker, eller hvordan du opfører dig, så kan du godt, så stop det. Bare stop det. Bare beslut for dig selv. Nej, ikke mere. Jeg behøver ikke at finde mig i noget. Jeg behøver ikke at finde mig i, hvad andre tænker om mig, eller indordne mig, eller acceptere, at jeg ikke bliver værdsat. Jeg må faktisk godt stå frem nu i alt mit lys og sige, I'm a fucking goddess. Ja, men det kan være meget godt. Afhængig af, hvor du er henne i dit liv, kan det faktisk være en meget god måde at starte sin morgen på. Og hvis du ikke er en goddess, men er mere en god, så må du finde ud af, hvad der lyder bedst for dig om morgenen. Men at starte sin dag med det, inden man begynder at scrolle på telefonen, eller brokse over et eller andet, ikke, så er du altså nået langt. Og Pam Gregory, der er min yndlingsastrolog, hun kalder, at det skifte, der sker den 12. i 8., altså lige her næste uge, hvad det er onsdag, tror jeg, hvor der er solformørkelse, som faktisk, så vidt jeg husker, kan ses i Danmark. Jeg mener, den kommer sådan sen eftermiddag. Det har jeg ikke lige slået op, men jeg mener, det er om eftermiddagen. Og vi kan se noget af den. Det er ikke en komplet solformørkelse, men det er en meget tæt på komplet solformørkelse. Og det er hun kalder det for en opgradering af den indre software. Og vi går nu meget, meget konkret fra at have været styret af programmeringer og forventninger og hjerne og ego, så går vi over til den her hjertebaserede energi. Og jo bedre vi er til fremadrettet at være i den hjertebaserede energi, jo større forandring kan vi skabe i vores liv, og jo mere kærlighed og positivitet kan vi tiltrække, og derved jo mere kan vi også sende videre. Og du har jo hørt mig tale om det i mange år, ikke? Og hele den her forandring, jeg lavede i mit arbejde og i min hjemmeside og sådan noget sidste år, går netop over på det hele af hjerteenergi. Ikke? Det er derfor, det hedder heart energy hos mig. Ikke? Vi skal være i hjertet. Vi skal handle fra hjertet. Vi skal tænke fra hjertet. Vi skal føle fra hjertet. Og vi skal slippe bekymringerne og frygten for, hvad der sker, når vi gør det. For hvis vi alle sammen begynder på det, hvordan vil det så se ud? Så længe at alle de her frygtbaserede beslutninger stadigvæk ligger der, så er det bare op ad bakke. Og i den nye energi, den nye tid, den nye verden, 5D, alle de her udtryk, du har hørt gennem årene, der handler det simpelthen om at være i hjertet og handle fra hjertet. Det er der, din sandhed er. Det er herfra, du skal være centreret, og det er herfra, du skal tage beslutninger. Og det bliver smukt, når vi alle sammen gør det. Så er der forskellige af os, der her i de her måneder, de her år, virkelig har en kæmpe forandring i vores liv. Fordi vores planeter bare lige siger klik, klik, klik. Og nu er det altså nu. Nu er det nu, du bliver kaldt til at stå frem i alt det, du kan være. Måske har du stået der i nogle år og taget lidt tilløb og ikke rigtig troet på dig selv. Eller lyttet. Eller mærket, men holdt dig selv nede. Og, det er nu. Og det der også sker er, at hvis du, altså folk omkring os, det kan både være sådan kendte mennesker, regeringsledere, alle mulige folk, der står fremme i medierne, hvis de ikke står i deres sandhed, altså hvis de ikke handler i autenticitet og i sandhed, så siger planeterne, Pam Gregory, at de får altså ind over nakken. Fordi nu kan vi ikke længere stå der og være frygtbaseret, og vi kan ikke stå og sælge og holde noget, som ikke er sandt, som ikke er hjerteenergien. Så der vil godt højst sandsynligt ske noget rundt omkring i verden, både tæt på og langt væk, i forhold til ledere af på forskellige niveauer, forskellige typer. Og hvis de ikke er sandhedsbaserede, hvis de ikke står i deres egen autenticitet, så siger de kloge astrologer, at der vil foregå noget snart. Der vil være noget skifte. Og det handler om, er jo ikke, at vi skal gå og være bange for, at vi bliver afsløret ikke at være sande, fordi du er jo sand. Ikke? Men det betyder, at jo mere du tør fokusere dig selv hver dag på at være i dit hjerte, tale fra den sandhed, tale fra det, der føles rigtigt for dig, og det du virkelig, virkelig tror på er sandheden for dig, jo bedre vil det gå dig. Jo mere medvind op ad bakken vil du få. Du skal stadigvæk selv gå op ad bakken, men jo mere medvind vil du have.
Og det er det her store skifte, der er i gang i øjeblikket med, at jo mere sande vi er over for os selv, vores hjerte, vores mission, vores intuition, jo mere forandring kan vi skabe. Og det vigtigste, du kan gøre, er at give dig selv den der ro hver dag. Roen til at sidde i din ro. Tid til at sidde og bare være. Bare lige træk vejret. Mærk dit hjerte. Vær i den energi. Fordi hvis du giver dig selv den pause hver dag, og det kan være nogle dage, du kun har 5 minutter, det kan være, du har 10 minutter, det kan være, du har 20 minutter. Hvis du har reiki, så laver du din selvhealing. Hvis du mediterer, så tag den meditation, du kan få tid til. Men når du går videre ud i din dag, efter at have gjort det, så det du sender ud er en helt anden ro og kærlighed, og det er det, der vil påvirke dem omkring dig, og det er den måde, du er med til at skabe den forandring, vi alle sammen er en stor del af lige nu. Yay! Så vi skal bare sidde og meditere alle sammen hele tiden. Ja, no. Spøg til side. Men og med disse ord, så vil jeg, så tænker jeg, at jeg lige vil guide os ind i lidt hvidt lys, fordi det har vi vel alle sammen brug for i disse dage. Og det er jo en af mine opgaver, det er noget af det, jeg skal gå med, det er at sprede lyset. Så enten så følger du med lige nu, sætter dig godt til rette, eller lægger dig ned med lukkede øjne, eller så gemmer du videoen her og gør det, når du har tid på et senere tidspunkt. Men i hvert fald, begynd at lukke øjnene og fokusere på din vejrtrækning. Tag et par rolige indåndinger, hvor du trækker vejret ind gennem næsen og ud gennem munden. Ind gennem næsen og ud gennem munden. Og en tredje gang. Og læg mærke til, hvordan du allerede nu, efter bare de her 3 rolige indåndinger, er blevet sådan lidt tungere i kroppen og landet lidt mere i dig selv. Flyt nu din opmærksomhed og din bevidsthed ud af dit hoved og ned i centrum af dit bryst, ned i dit hjertecenter, her hvor din sjæl bor i den fysiske krop. Det er her du skal være. Det er her du skal tænke, føle, handle. Forestil dig, når du sidder der med lukkede øjne, at du er inde i dit hjertecenter, og for nogen kan det her hjertecenter måske være som en krystalgrotte, der er oplyst indefra af bjergkrystal. For andre kan det mere være den her bløde, smukke blomst. Og du er inde i centrum, du er inde i kronbladene, inde i støvdragerne. Og hver gang du ånder ind fra dit hjertecenter, så åbner din blomst sig op og fylder hele dit bryst. Og når du ånder ud, så trækker blomsten sig lidt sammen og sender lyset og kærligheden ud, som stråler af lys hver celle i din krop. Prøv at finde ind i den her ro, der er, når du trækker vejret fra dit hjertecenter. Og din hjerne giver du noget at lave ved at sige til den, at nu trækker jeg vejret fra mit hjerte. Sådan så det er det, den bliver aktiveret af. Så den ikke behøver at forstyrre dig med tanker om, hvad snakker hun om? Hvordan gør jeg det? Hvad skal jeg huske? Har jeg tid til det her? Det går ondt i store tåen. Der er noget, der larmer. Ned i hjertet. Ned i roen. Ned i skønheden, som du bærer i dit indre. Du ånder ind fra dit hjerte. Blomsten fylder hele dit bryst. Og du ånder ud fra dit hjerte. Og du mærker, hvordan lyset og roen spreder sig. Helt ned i fødderne. Helt op i hovedet. Helt ud i hænderne og fingrene. Og du er et lille dynamisk lysvæsen, som kan aktivere alt dit lys på én gang. Og hvis man kunne se dig i mørke netop nu, når du ånder ind, lyser du op som dioder, der bliver tændt for. Og når du ånder ud, dæmpes dioderne en lille smule, og du ser strålerne af lys
der pulserer videre ud og forbinder celle for celle i hele din krop og i hele dit energisystem. Du er et lysvæsen. Du lyser. Du udsender lys. Du udsender frekvens. Og du modtager frekvens. Og du modtager lys. Og for at forstærke dit lys, så åbner jeg nu for kanalen med det stærke hvide lys, der kommer fra Spirit herned til dig. Og det hvide lys begynder nu at strømme ned over os, som om vi ligger eller sidder i et spotlight af kærlighed. Og du kan blot sidde der eller ligge der og lade dig omfavne og fylde op af hvidt lys, uden at gøre andet end bare være. Eller du kan indånde det hvide lys fra dit hjertecenter. Så du åbner hjertecentret som en portal i form af en trekant med spidsen opad, der svæver lidt ud foran dit bryst. Og når du ånder ind fra hjertet, strømmer det hvide lys ind igennem din portal, og når du ånder ud, fordeler det sig til hver celle i din krop. Højfrekvent, healende, hvidt lys. Der oplader, renser og forløser. Måske oplever du bare en ro sænke sig over dig. Afslappethed. Måske mærker du lidt tydeligere lysets vibration. Som en lidt prikken eller snoren. Blidt regnvejr. Sommerregn. Der prikker lidt på dig. Og du tillader det hvide lys at fylde dig helt op i dit hjertecenter. Så alt bliver oplyst. Skyggerne forsvinder. Og hvis du mærker et øjebliks frygt for, om dine skygger kan forsvinde, så tager du en ekstra dyb indånding fra hjertet. Og lad lyset komme helt ind. I centrum af lys findes ingen skygger. Og måske er det netop nu i disse dage, i disse portaler og formørkelser, at du er klar til at give slip på dine gamle skygger. Måske er det netop nu, at det er nemt for dig med din næste udånding. At slippe det, der har fyldt for meget og blokeret for dig alt for længe. Og hvis du kunne se dig selv udefra, som det lysvæsen du er, så vil du bemærke, at nu, hvor du har sluppet lidt mere af det gamle, du har båret på alt for længe, at nu er dit lys forandret. Og du stråler lidt klarere og lidt varmere.
Og hver celle i din krop er forbundet med lys. Som små stråler, der pulserer i takt med dit åndedræt og i takt med lysets frekvens. Og du ved, at alt er godt. Og du er klar til det næste felt, der åbner sig for dig. Og på mystisk vis ved du godt selv, hvad vej du skal gå herfra. For du ved, at du skal følge lyset. Lyset, der strømmer fra dit hjerte. Nu kan du vælge at blive liggende eller siddende i den her smukke energi og dejlige ro. Eller du kan tage en lidt dybere indånding og forberede dig på at vende tilbage til din dag. Vende tilbage til rummet, du befinder dig i. Mærk, hvordan det føles at være dig lige nu efter lysopladningen. Så kan du gå videre i din dag, centreret i dit hjerte. Drømme nogle drømme. Giv slip på det gamle. Og nyde den smukke energi, der er i de her portaler og i ellipsesæsonen, vi er gået ind i. Og så ses vi igen snart. Ha' det godt.